Og velkommen. Der er også koldt cola. Lad os tage noget cola. Jeg forsøger at se den her film her. Klokken er 8:55 her. Den hedder Wind River på DR2. Men det er jo fredag aften også for mig. Lad os tage noget koldt cola. Jeg behøver jo ikke at lave en video hver eneste gang, jeg laver noget som helst i min lejlighed. Men det er jo altså en rigtig god dag, det er en flot dag, det er sommer. Det er sommer og slutningen på måneden, og det der coronavirus er måske ved at være færdig. I Danmark, det er der Danmark ved at åbne, og folk skal i byen i dag og begynde at leve deres liv lidt smule normalt igen. De næste par måneder bliver der jo fint vejr. Juni, juli, august, september, oktober. Juni, juli, august, september. De næste 5 måneder bliver fint vejr. De næste 5-6 måneder, de næste halvårs tid bliver fint. Og så bliver det jo mørkt igen til november. En gang i slutningen af november. Og starter på en frisk næste år. Fordi nu står man at bruge penge på min kasker, det så jeg vil have 100 kroner om måneden, lidt over 100 ekstra. Yes, men jeg vil så videre på den der film der. Kan I have en god fredag aften, yes.